Jeg var jo bag ved barn her den første mandag, hvor der skete noget mærkeligt. Folk begyndte at smide tøjet. Og så blev der var total fest og gang i den. Og så pludselig så var der noget, der hed nøgenmandag på Café Intim. Og det var altså, ja, det var så topløs. Ja, primært, men det var bare alligevel rigtig sjovt. Og super hyggeligt, der sad sådan nøgne mennesker langs hele baren. Og det var super sjovt at servere. Og det blev sådan en rigtig, ja, sjov og afslappet stemning.